Der var rigtig sådan hårdt. Ja, det er så hårdt tilbage. Så skal du prøve at skyde med en G3. Ja, den er... Nej, den ligger også på... nej. Okay, jeg skal ikke holde så langt op. Hvor mange er tilbage? Du skal bare tage noget tom. Slet lidt tilbage. Nu skal du skyde på den lange derude. Tilbage til jeg vil godt lige have et enkelt skud og to på den lange. Godt skud. Lige i smasken. Så er det den i skulderen. Det gør den. Hvordan var der? Kan jeg klikke? Jeg rørt. Nu må se. No, look at it. Okay. Jeg kan ikke skud til meget. Nej. Den er rolig. Ikke forbi. Now you gotta hold it fire. Den skal på fire. like right here. Ja, det er det. You gotta hold it tight. Grab it good right here. Tag nu i min øreprop. Yeah. Må jeg prøve et par skud? Ja, det må du godt. Så tager du lige og filmer mig til That line right there, you're going to put it right in between there. Kind of look down and see what you're aiming. Skal du lige være opmærksom på. Gør det ondt, eller hvad? Nej, it's about what? It's scared. It's all going that way. No more. You see it? Go. And line up. You want the top of that rod to be even with the rod. Yeah, this little notch right here. Like if this is the notch, my fingers, and this is that, you want it to be like this. That's going to be where you're adjust it. Get it? Yeah. You got to hold it tight. Is it going to kick back? Let's go that way. Pretty well. What is that? Like in the block, like It's what does it have a most target? yeah, like this is where you want it. Oh my god. When you're ready to shoot. Jeg kan da godt lade op. You know how to fix that? Sure. You're gonna have to hold it tight. It'll kick back. I have it. Oh yeah, sorry. Just squeeze. Just ease back on the trigger. Don't need to do that. Don't be scared of it. It's not gonna do anything. It's gonna Hvad kan der være? right here. Der burde kun være 30. Aim that barrel down. I don't know. Du kan ikke fylde det hele op. Jeg fylder op, ligesom dig. I'm looking through the whole Du kan bare et skud fra receptor også. Der var der ikke 30 mil. Through this. Men du havde 20. Ja. Du fylder op af 20 jo. Okay. Now, I can tell you right now, your barrel's gonna have to go down. Jeg ved ikke, om jeg ramte. You're not even lined up with the target. Jeg ramte det. Men hvad ramte du? Så skal jeg lige lade det for dig. Ja. I'm looking through there. Yeah, you want to look through this, and you want this on top of this. Er det ikke dårligt lavet? Nå, det er rigtig Yeah, dårligt. that's what I'm doing now. Jeg viser, hvor dårligt lavet det er. Tight. I can tell you right now, it's gonna kick back. I am on it. Har du fundet det? I'm nervous. Do it. Woo! Oh my god. That's pretty sweet. You can finish. I can easily get a full back. That's your turn. You think so? Oh my god. You ever shot before? Så var den. Og du lader en AK-47. I'm going that way. Mange Den stykker deri. er afsikret. Fingrene er tagtrækker. Står tilbage i skuldrene. Hvor mange stykker deri? Det ved jeg ikke. Det er jo for at vise en film, ikke? Holder du fast? Holder det ude. Du skal holde ud ved træet, så får man fedt. Ja, du skal holde... Nej, du skal faktisk ikke holde så langt ude. Fint for ham. Bare hold fast. Hold fast i den. Hold fast. Så ind til skulderen. Og ikke så langt frem i næsen. Hvor hårdt slår den tilbage? Du skyder bare et skud, og så snapper du lige, så du kan mærke det. Så meget heller ikke. Bare du holder fast i den. Come around like that. Don't put your
You gotta have to hold it tight. You got. What I'm saying is you gotta look at that. You got that line right there. Yeah. Bang, bang. Så det får du... Den er hårdt, ikke? Jo. Så er det på den længste måde. Ja. Eller så kan du give I don't have the tip. Where's my tackle box? Oh. Så har du godt fast. Chelsea. Nej. Hvad filmer du? Jeg filmer det her. Du skal filme Alexanders... Det gør det også, jeg kigger bare på de andre. Bare ikke stå der, så får du filmet. Alexanders søster. Ja, fordi den der er den side. Det der også. Okay, den går hårdt ud. Is he like hit me in the face? No. If you hold it tight, it will. Did I hit Not that bad, is it? Start off. That one might be a lot more. Ja. Musik, men... Musik, ja. Er det det? You know, like when I was gonna shoot it the first time. I like closed my eyes. Hvad er det? Wait, I need to look. I got nervous. Hvad er det? Det er tysk, det er tysk. Den er tysk. Den er meget den russiske, men igen, den russiske er nok en stil, jo. Det er lige godt. Det tager jeg på sidste. Ja. Hey, Jeremy. Det tager jeg ude på lang afstand. I'll ask. Mm. Du kan skudt ude på den lange vej. Har du skudt ud på den lange? Jeg har skudt ud på den lange. Det var godt lidt. Sådan der. Ja. Så skal vi indtil der. Hvor lukker man det? Nu har jeg filmet. Kan filme her. Den der. Det er sgu sjovt, at der stadig nogen har brugt det der sådan et bowl, ikke? Eller bowl rock. Nice.